ting siden vi så sidst til kyllingfesten. Tillykke. Noget af det ved I godt, det har I selv været med til, men noget af det, I ikke har været med til, det er, at vi har fået to nye ansigter, som vi ikke kendte, da vi holdt kyllingfesten. Og det er, at vi har fået to nye børnehaveklasseassistenter, og vi har Sara herovre, som skal være i Asia. Og herovre har vi Henriette. Og jeg kan lige med det samme sige, at Sara og Henriette er også vores buschauffør. Det vil sige, det er dem, der skal følge jer til og fra skolebussen. Så hver morgen står Sara nede på Fredensborg Skole, og jer, der kommer med skolebus, I følges med Sara herned. Og om eftermiddagen, så er det Henriette, hun står over i hønsehuset, og hun følger jer så ned til skolebussen. Så det skal vi nok forklare jeres mor og far meget mere om senere i dag. Men nu er det jer, det handler om. Og jeg ved godt, at I bliver stegt, men kunne I ikke komme lidt tættere på? Kom alle unger, kom herhen. Sådan her, så I kan se jer. Det var præcis. Alle jer, der skal starte i skole, helt kom herhen. Kom hen med jer. Ej, hvor er det myller. Har I fået, er der nogen her, der har fået? Dem, som kan svare ja til det, jeg spørger om, nu skal de række fingeren op. Eller hånden op. Er der nogen her, der har fået nye skoletasker? Ej, må jeg lige se, prøv lige at vende jer om. Må jeg se de der rygsæk? Ej, der er alle modeller, Barbie og Nike og militær og sådan noget, som jeg ikke kender, for jeg har piger, sådan noget Lego, halløj, tror jeg. Men hvor er I flotte. Så må I godt vende tilbage igen og kigge herop. Så skal I lige høre jer, unger. Kan I huske, hvad vi gjorde, inden vi sagde farvel til hinanden, inden sommerferien? Ja, I havde jo ikke sommerferie, men inden skolen lukkede. Kan I huske, vi lavede et eller andet? Et lille pust. Må jeg høre, hvad var det, vi skulle sige? Okay, en gang til alle sammen på en gang. Er I klar? Et lille... Okay, flot. Det måtte have hjulpet på de der frø. For det var til dem, som ikke var med til kyllingfesten, så kan vi fortælle, at der var en troldmand, som havde givet mig nogle tryllefrø. Og dem var børnene med til at give ekstra magiske kræfter til kyllingfesten. Så de pustede på dem, og de lavede et hop, og så blev de sendt videre til den næste, der sad. Og så plantede vi dem i de her. Kan I huske det? Og de måtte være dækket, og man måtte ikke snukikke. Det har jeg heller ikke gjort. Og de skulle vandes. Kan I huske, hvornår det var, de skulle vandes? Hvornår var det? Ved fuldmåne. Det var rigtig uhyggeligt, og jeg var væk, da det var fuldmåne. Så jeg måtte ringe til min nabo og sige, nu må du skynde dig, for ellers går det galt. Så naboen var inde at vande ved fuldmåne. Så vi håber, der er kommet noget op. Ellers er det lidt nedtur. Ja. Men først, før vi kigger, fordi vi måtte kigge i dag, men før vi kigger, så skal vi lige have jer ind i jeres klasser, der hvor det er, I skal være i dag. Skal vi ikke gøre det? Skal vi til at få lidt styr på flokken her? Okay, så gør vi det. Nu skal I se, det foregår nemlig på den måde. At jeg råber et navn op. Og du er allerede klar. Det foregår sådan, unge, at jeg råber et navn op. Og hvis I kan genkende det navn, fordi det er jer, så kommer I herop, og så får I en medalje. Den får I Jens Bernhard. Og så går I hen, når det er A-klassen, så går I derhen, så får I et flag, og så kan I lige hilse på Hanne og Sara. Og jeg skal nok gentage det, for I har sikkert allerede glemt det. Den første, vi skal have op, fordi nu tager vi klasse A, og det er Hanne og Sara. Og den første, vi skal have, det er Caroline Bensen. Caroline Bensen. Der kommer Caroline. Hej, Caroline. Ja, det må du. Skal jeg klare? Og den næste, vi skal sige goddag til, det er Oscar Bøjland. Hey. Har vi en Oscar Bøjland? Hej, Oscar. Skulle lige vel have hørt noget med sæt. Og så skal vi have fat i Melissa. Det er Mirovik. Hej, Melissa. Hej.
Tæskerne, der går med børn. Og så skal vi se Ea, der gik til Fonsmark. Hej Ea. Du skal også have en ny daddy. Og Markus Inka Hans. Hej Markus. En daddy til dig også. Så skal vi have paprika. Paprika. Hej paprika. Ja. Du tager bare far med hen og får et flæk. Jakob, René Holk. Hej Jakob, velkommen til. Og Caroline Louise Holst. Katrine Eisfeldt Linde. Og vi skal have Kasper Lyngvad Olsen. Velkommen til, Kasper. Du skal også have en medalje, men der er kø, kan jeg se. Du medbringer selv. Thor Tinagon Hansen. Det er dig, Thor. Du vil godt komme fra. Du skal også have en medalje. Ja, men jeg tror, Jens kommer, han skal give den på. Han har så travlt. Adam Pri. Og står i flot første klasse. Det er simpelthen imponerende. Var I gode? Ida Therese Reinholdt. Christian Husby Schøj. Er det rigtigt udtalt, Christian? Det var i hvert fald dig, der kom op. Og Signe Sopsyk. Og Mette Hellager Sønd. Nu har vi to hele klasser, som skal være meget sammen.
Men der er noget, som forældre elsker den her første skoledag. Og det er altså billeder af deres børn. Det kan ikke laves op. Det er lige så sikkert, som solen er god nogle gange. Men nu skal I høre. Vi skal sige farvel til første klasse. Jeg skulle tro, det var Hollywood, det her. Vi havde syv billeder, og ingen kan være rigtig. Så er det.